Har du fundet dit tog? Ja, ja. Hvor var en havn henne? Absolut det værste sted. Ja. Tag nogle flere billeder. Ja, ja, ja. Morkammer. Klokkeslut. Jeg tror, det bare skal stå og kigge. Jamen, det er for bredt. Det her, den her del, den ramte. Ja, der ligger så et stykke papir på skinnerne. Hold da en masse ved. Hvad siger du? Der ligger også et stykke papir på skinnerne. Jamen, det var fordi, det kørte jeg lige væk. Ja, lige nu. Det kommer ikke. Du kan lande bag, Odin. Du kan lande bag. Bye. Okay. Okay, ikke lege med den der, okay? Tak. Ja, Luke, vi skal nok se tog. Okay? Ja, der er mange tog der. Ja, men Hello? Hello?
Auto igen. Okay, vi skal den vej nu. Okay. Yeah. Vi skal nok komme i tog igen. Kom. Sarebbe qualche altro tipo, c'è quella di una delle loro fatta. I ricchetti di mezzogiorno sono là dentro, cominciate ad inventarvi così. Lina, qui c'è la cena. Vieni, camera, qui vieni. Look, no, look, then come here. Look, look.